Nu har jeg jo taget den 3 år. Jeg er mere klædt på i år, end hvad jeg var første år. Der vidste jeg slet ikke, hvad det var. Det giver mig meget mere ro i maven, at jeg har forberedt mig med at spise. Jeg hedder Nynne. Jeg er 21 år gammel, og jeg har søgt odontologi på KU. Jeg brænder for at læse odontologi, fordi at jeg godt kan lide kombinationen mellem en håndværksmæssig og en sundhedsfaglig uddannelse. Det første, jeg tænker, når jeg hører Aspiri, det er kvote 2 forberedelse. Jeg har brugt Aspiri 2 gange ud af de 3 gange, jeg har søgt ind på kvote 2, og det har klædt mig godt på til at tage de her kvote 2-prøver. Da jeg købte kurset, der fik jeg et meget enkelt overblik over, hvordan man kan bruge Aspiri, og hvordan selve prøven til kvote 2 fungerer. Det, som Aspiri gav mig, som jeg ikke kunne finde andre steder, var mange flere træningsopgaver, og ikke mindst, at jeg kunne skrive ind, hvis der var noget, jeg var i tvivl om i forhold til opgaverne eller selve prøven. Jeg tog beslutningen om at bruge Aspiri, fordi jeg gerne ville give den det ekstra, da jeg virkelig brænder for odontologiuddannelsen. Når jeg skulle forberede mig til kvote 2-prøven, så startede jeg med at bruge de her online testopgaver, for derefter at se de videoer, der er blevet lagt ud, der gennemgår svarene i dybden. Hvis jeg havde eventuelle spørgsmål, så kunne jeg skrive dem derinde og få svar på meget kort tid. Mine bekymringer til kvote 2-prøven, det var helt klart den logiske del, men ved hjælp af de her opgavesæt og videoerne, der følte jeg egentlig, at jeg rykkede mig en del. Hvis jeg ikke havde forberedt mig med at spørge, havde jeg været meget mere nervøs, da jeg ikke vidste, hvilke spørgsmål jeg ville komme ind til under kvote 2-prøven. Mit bedste råd til at søge ind på kvote 2 er at forberede sig bedst muligt. Tiden var knap under den her prøve, så man skulle hurtigt videre til den næste opgave for at nå i mål. Jeg vil godt kunne anbefale Aspiri til andre, der søger ind på kvote 2. Det forbereder ansøgerne bedst muligt på, hvad de kommer ind til kvote 2-prøven.